your instinct. Niggas don't think shit, stink pink gators. My Detroit players, Tim's for my hooligans in Brooklyn. Så er vi i gang, mine damer og herrer. Hvis I ikke ved godt humør af den video, så ved jeg ikke, hvad der gør. Rigtig, rigtig hjertelig velkommen til FC København Kick-off 2015-16. Velkommen til. Det var jo undskyld, men det er fandme så smukt, den video der. Jeg kan, det er tårne ryger til mig. Det gør de. En eftermiddag i aften, mine damer og herrer, fra alle os til alle jer. Vores mest loyale fans. For your eyes only. Og en lille smule også for de ejers, der kigger med på tv3sport.dk, men de er jo ikke så tæt på, som I er. Som I vil opleve de kommende minutter, timer her, så har FC København valgt at bruge pengene på fodboldspillere i år. De sidder heroppe alle sammen, de glæder sig til at hilse på jer. De har ikke brugt pengene på rigtig dygtige værter, så I må bære over med mig og Simon. Ja. Tal for dig selv, pressechef Jes Mortensen. Fortæl os en gang, hvad skal der ske? Der skal ske rigtig, rigtig meget godt i dag. Det vigtigste for mig, synes jeg, er, at Ståle Solbakken er hernede foran. Han glæder sig til at komme og sidde heroppe og fortælle, hvordan vi vinder det danske mesterskab i den her sæson. Det ved jeg, synes jeg. Gerne inden runde 18, om muligt. Det må vi lige se på. Derudover skal vi altså møde alle spillerne, som sidder heroppe og lyser op i flot orange. De glæder sig også til at komme op og blive præsenteret fra hele truppen. Men der er, som I jo også ser på scenen, en, der er mere gøjler end den anden. Så Simon, der er garanteret også noget underholdning, som du kan levere. Ja, der skal nemlig spilles Lucky Shit. Og jeg glæder mig over, at det er et niveau i dag. Men, hvis I tjekker under sædet allerede nu. Vi ser der ikke er noget. Ja, dårlig. Men, mine damer og herrer. Vi skal se den nye anden trøje. Verdenspremiere. Vi skal møde en mand. Han er musiker og bløder fra FCK. Vi skal møde en sjov mand, der bløder fra FCK. Og så skal vi møde ham, vi alle sammen kender. Nemlig stemmen i parken. Men de færreste ved, hvordan han ser ud. Det lyder godt, Simon. Hvad skal vi starte med? Vi skal starte med en mand, som har arbejdet og været i klubben i næsten 2 årtier. Han har solgt trøjer, han har serveret fadøl, han har arrangeret koncerter, han har faktisk ikke et job inde hos os, han ikke har haft. Og nu? Mange år senere er han blevet chefen for det hele, administrerende direktør. Han kommer her og tager rigtig godt imod direktør Anders Hørsholm. Mange tak. Skal vi starte med at sige skål, og velkommen her til vores kick-off arrangement. Kære venner, det er rigtig godt at se jer alle sammen her i dag. Alle I, der sidder ude i salen, I er ryggraden i vores klub, og I er ryggraden for vores hold. Det mærker vi søndag efter søndag. Lige meget hvor vi spiller, så hører vi, når I synger. Det er kun sejre, der tæller. Kan I synge den? Kan I den? Ja. Lige præcis. Det er den. Og tro mig alle sammen, også jer deroppe i de orange trøjer. Vi ved det alle sammen, det er det vi kæmper for hver eneste dag. Og jeg vil gerne takke jer for jeres store opbakning. Og for alle de oplevelser vi har sammen inde i parken, til det parken. Det er fantastisk. Den nye sæson er på trapperne. Det bliver en sæson, hvor vi meget gerne vil helt tilbage på toppen af Superligaen. Vi skal have hentet mesterskabspokalen hjem igen, hjem til hovedstaden. Det er der, den hører hjemme. Den har levet en ualmindelig kedelig tilværelse de seneste par år. Det ved I alle sammen. Hovedstaden kalder. For uanset hvad, så bliver IKAST. Det er nemlig der, hvor pudlerne kommer fra. Aldrig nogensinde hovedstaden.
Det vil altid være et provinshul for enden af vejen. Ja, sådan er det. Det er derovre for enden af vejen, hvor damehåndbold har rigtig gode vilkår. Det har de ikke her længere. Og rigtig vigtige mænd deroverfra, de har langt hår og hestehale. Kender I ham? Og ved I hvad? Sådan er det. Bum, det bliver ikke anderledes. Vi har nu samlet spillerne og holdet, og det kommer Ståle tilbage til. Og organisationen er klar til at indfri vores målsætninger. Det alt overskyggende mål for alle i klubben, det er, at vi skal genvinde det danske mesterskab. Og når det lykkes, så bliver det nummer 11 i rækken af mesterskaber. Tænk en gang, når det sker. Det skal vi fejre. Vi hjælper alle til. Super. I går så tog vi fat på turen mod vores 10. europæiske gruppespil i træk. Det vil være fuldstændig enestående og historisk, hvis det lykkes os en gang til. Det er ikke nemt. Ståle og holdet har før vist, at vi kan levere på et rigtig højt internationalt niveau, og vi kan skabe resultater. Jeg håber, I igen i år vil tage med os ud i Europa og bakke op bag holdet. Man kan næsten sige igen. Det glæder vi os meget til. Jeg håber, I tager med. Den næste kamp, den er til Newtown. Det er måske ikke det fedeste, men man kan lande i Birmingham, så er der 2 timers bustur fra Birmingham, har jeg hørt. Eller Cardiff, der er også 2 timer. Men det bliver en god tur, det er jeg sikker på. Nå, vi har en masse gode ting og overraskelser på programmet i eftermiddag, og jeg vil gerne starte med at præsentere den første og en ting, som jeg selv har glædet mig rigtig meget til, for jeg har ikke nemlig engang selv solgt dem. Det er vores nye udebanetrøje. Den vil blive afsløret om lidt på skærmen bag mig. Men inden det, så vil jeg endnu en gang sige tak, fordi I kom. Jeg håber, vi får en forrygende eftermiddag sammen alle sammen. Og jeg glæder mig helt vildt til den kommende sæson, og det er jeg sikker på, I også gør. Endnu en gang tak for jeres støtte og for jeres opbakning. Den er guld værd, det lover jeg. Velkommen til FC København 2015. Tak for opmærksomheden. Den viser, hvor vi kommer fra. Hvor vi er kommet til. Og hvad vi altid vil være. Den er byen. Klubben. Den er vores. Den er historie. Kærlighed. Vi er København. Lige meget hvor vi er. Det var en kort. Nå, der var den igen. Det var godt. You ask for it. Yes. Hvorfor står det? Det er jo forhåbentlig noget, I derude i salen godt ved, hvad betyder. For rigtig mange af jer har i mange år efterspurgt den her sort og blå stribede trøje. Og nu får I den lige i nakken. Sådan ser den ud. Den er selvfølgelig også et billede på den historie, vores klub har. Der er mange, der kalder os klubløse, eller historieløse og alt muligt andet. Faktum er, at vores historie er tilbage fra 1876 og starter med KB. Der har vi de blå striber, de sorte er selvfølgelig B103 striber, og det her skal ligesom være billedet på den historie, FC København bygger på. Hvad siger I? Eliten! Fedt! Nu skal vi se den, mine damer og herrer, for første gang i verdenspremiere her i Imperial. Her kommer den, vores levende mannequin. Din stor hånd til pakken, tænker pakken. Sjoveste mand, han kommer her, Sebastian Dorset. Jamen, tusind tak skal I have. Jeg er rigtig, rigtig glad for at blive præsenteret, så ikke så jeg tænker, er ham Tom Høgli blevet så tyk? Det havde været uheldigt, men jeg vil sige, det er en stor fornøjelse at få lov at komme her i dag og få lov at sige lidt. Jeg var jo i parken i går og havde min kæreste med for anden gang, og hun er født et sted, nogle af jer måske kender, der hedder Brøndby.
Men det er da dejligt, nu går hun i parken og holder med FCK. Det vil sige, der er håb for alle. Det kan faktisk sige, det kan I hjælpe til, hvis nu er, I sender en lille smule FCK-merchandise hver måned til lille barn ude i Brøndby. For nogle få hundrede kroner kan I give et barn i udsat position et meget bedre liv, ikke? Det er rigtig, rigtig stolt, at jeg kunne hjælpe med til. Og jeg synes, at det er sgu da også, der er nogle fordele ved det. Min kæreste, hun er derude fra, de har nogle kvaliteter et eller andet sted på bunden. Vi mødte på et tidspunkt, hvor vi gående en nat. Vi var ude at lufte hund. Ja, jeg har et vildt liv. Og så går to fyre blokerer ligesom vejen med deres cykler. Ikke aggressivt, bare sådan et hipsterfredeligt, der siger sådan, hvad så, er I frisk på noget gruppeseks? Jeg lavede stand-up i 20 år, jeg var helt stum. Jeg aner ikke, hvad jeg kunne sige. Min kæreste kigger bare op og ned af mig og siger, så skal I vist være nogle flere. Det synes jeg, det er sådan, det er de kvaliteter, man kan lide. Men jeg synes jo altså også, at Brøndby, de har det sgu lidt svært. Jeg synes altså, det er lidt svært at finde på med merchandise derude, ikke? Altså, hvad fanden kan man rigtig gøre, som fangruppen derude kan lide? Brøndby fodlænken. Brøndby indgangsprøjten. Brøndby ledervesten. Det ved jeg ikke. Altså, det er svært at arbejde med. De har forsøgt at være sjove derude i mange år. Det kan jeg godt lide. De lavede en trøje, hvor stod Gubbe eller Røv smag i en kaffelatte, som det største problem på Vestegnen. Det var også, der kom cruise derude med halvkolde kaffedrikker. Jeg sagde, vil du ikke godt smage den for mig? Jeg har et stort behov for at få blandet bakterier med dig. Og så havde de en streamer, vi nok har set mange af os. Ikke så meget de senere på år, den sidder mest på ældre biler. Hvor der stod, det ingen skam at ligge bag i Brøndby. Og den solgte de bare mange af i klubben. Folk løb ned og hentede, når de kom ud på parkeringspladsen og sagde, nu mangler jeg bare en bil. Men det er så fedt. Jeg vil sige en ting, jeg har derude. Nu skal vi også, nu er det jo nemt nok at lave Brøndby-jokes i det her dejlige forum. Men altså, man må også sige, det kan jo en ting. De kan sgu noget med talent. De kan skabe talenter. Det kan de. Ej, det er meget fremover igen. De kan skabe talenter. Det er det, jeg mener. De kan skabe talenter derude. De har en god talentudvikling. Hvor der virkelig bliver kastet nogle penge i nogen. Det er derfor klubbens logo, det er en brønd. Ikke et stort vådt hul, der ikke kommer noget ud af. Det er... Ja. Hvis jeg havde købt Daniel Akker, ville jeg skulle lige få kvitteringen og gemme den på år, for at se, om der skulle byttes et eller andet, ikke? Det er... Ja, men altså, det fik det varer, der er 2 års reklamationsret, hvis han... Ej, det er ikke noget, jeg gør grin med. Manden er jo kun skadet 1 gang per år for hver tatovering, han har. Det er ikke noget særligt, Åh, ja. Der er 3 trin heroppe, han kommer aldrig efter mig, det er godt. Men i hvert fald, jeg synes det er fint. Jeg er meget, meget stolt af FCK-fan. Jeg er meget stolt af at være fan af en klub, der melder ud hver år, man vil vinde mesterskabet. Det synes jeg er så fint. Det er så udansk på en god måde. Det med, vi går efter mesterskabet. Alt andet er en skuffelse. Jeg synes, det har været en rigtig god skuffelse de sidste par år med anden plads. Og det synes jeg skulle have været. Det er jeg egentlig ret tilfreds med. Det er en skuffelse at være, har det føltes rigtig godt. Og jeg synes, det der fedteri med at komme ud med, jamen, vi håber da på en plads i top 6. Det er simpelthen så skuffende. Det er, men altså... Sådan er det jo, det må I selv lægge råd med. Jeg synes også, der er blevet sådan en tendens til, at man skal kalde alle klubber noget med FC. Den har vi jo startet. Det synes jeg er meget fint. Nu er der kommet FC alt muligt. Nede i Vejle, Kolding, Fredericia-området, der legede de med tanken om at have FC Trekanten. Det er ikke løgn, det var langt hen i projektet, før de opgav det. Der er en eller anden, der ville, der kan godt ligge en vittighed eller to at gemme sig. Det ved jeg ikke, om I er klar over. Men jeg synes, det er så helt ærligt, og det er ikke for at gøre grin med folks navne, de har ikke så meget fantasi derovre, men altså, FC Midtjylland, hvem kan holde med midten af noget som helst? Altså, det er FC Midtjylland mod FC lidt længere sydpå Jylland, det er jo ikke... Hvem fanden kan holde med midten af Jylland? Jeg hader bare kyst, folk for helvede, jeg hader kyststrækning. Hvis jeg ser vand, bliver rasende, nej, alt inden midt i, det er bare rart. Der er ingen fantasi, det er jo helt vanvittigt. Men altså, jeg synes jo, det er dejligt at være. Jeg synes jo, det er flot, at vi kan møde så mange mennesker op til det her arrangement. Jeg skal kun snakke 5 minutter. Jeg skal bare sætte mig noget hyggeligt her over det hele. Den her fede nye trøje, som jeg kan sidde og svede i. Lang tid nok til, at man kan beholde den. Og så vil jeg bare sige, der er nogen, der siger, at Brøndby har Danmarks største fanskare. Det er kun, når man tæller BMI. Så det skal vi... Ej, det er jo nemme point. Og det... Det er jo heller ikke helt korrekt. De deler meget godt op i 2 grupper. Dem, der er helt vildt tynde, og dem, der er helt vildt tykke. Det er simpelthen for at besøge en lidt trist Brøndby-fan, som man jo ofte gør. Som altid siger, skal man give dem kage eller heroin? Det er sådan et... Det er den opdeling, vi har.
Men jeg synes, det er fedt at se. Jeg synes, det er fedt, at spillerne kommer ind. Jeg synes, det er fedt, at Ståle kommer og fortæller noget med planerne for i år. Jeg vil bare sige tusind tak til alle sammen for de store oplevelser, vi får søndag efter søndag. Og tusind tak til jer spillere, der i øjeblikket døjer med skader. Jeg håber snart, I bliver klar igen. Jeg glæder mig til at se jer på plænen og bruge nogle kasser til os. Så skal vi ikke lige slutte med at give spillerne en hånd og Ståle? Tak skal jeg. Akkurat da det sker en tragedie for en veispill, men du så vel på Baskim at han hadde en følelse av at det kunne være noe riktig slemt, så ja. It was a reserve game and Baskim had gone into the game to get some match fitness and he ran down the wing on the left hand side and I think he decided to cut inside the right back and as he cut inside he felt his knee buckle. And immediately he went down and put his hand up in the air. And so he had been through it once before, so Basham, he feared the worst. Så man tænker jo, helt klart, hvor mange liv sådan et knæ har. Og man siger jo også, at de to skader i samme knæ, så tegner det jo ikke godt. Man frygtede, det var korsbåndet, men man havde alligevel ikke haft samme oplevelse som første gang, så det var lidt svært at sige, hvad fanden det kunne være. Så men jo, det var svære 24 timer. En korsbåndsskade i løpet av en karriere er tøft, men da du får to, og så to tett på hverandre, og måske også etter en periode hvor han var i ferd med å finne melodien, så klart at da tenker du mest på drengen, og ikke så meget på holdet, og at du ja, prøver å bidra sånn at han mentalt er klar for den lange reisen tilbake. Der så skal man så til at se i øynene at der er et forløp som man nu skal igjennom, som er krevende, som er langt mere krevende end når du bare spiller, og du bare fedt, og du kæmper for at få spilletid. Det er en kamp med dig selv, og det er en kamp med om at vise egentlig over for sig selv også, hvor stærk man er. What we're doing is we're trying to create a better athlete. We're trying to make sure that he comes back stronger, that he's more powerful, he's more balanced. That is just not an injury. We have a window of opportunity to work with him for 8 weeks to actually make him more powerful, more faster. Den måde Baskim træner op på, og hvor mange han træner om dagen og forskellige ting. Og det er op tidlig om morgenen, og det er dobbelttræninger og trippeltræninger nogle gange. Og selvom man måske godt kunne have lidt ondt af sig selv, så er det ikke noget, han har tid til. Rig mulighed til at synge til Baskim Miljamet. Mine damer og herrer, endnu et stykke fantastisk arbejde af vores tv-station FCK TV. Det må vi anerkende. Forestil dig, at man er fan af en anden Superliga-klub. Tror det er værd, men det kan ske. Og man kommer ind på Viaplay nu og falder over det her. Hvad fanden foregår der? Og ser det der. Og tænker, hey. Og så ser jeg live i kameraet nu. Hvor tjekker jeg det ikke? Er det ikke rigtigt? Kæft, vi er fede, mand! Nå, nu var det ikke længe, før vi skal se spilleren her på scenen, og jeg skal lige mærke efter. Er I der? Ja! Er der nogen, der har noget øl tilbage? Nej, okay. Nå. Men I er der! Nu har jeg fornøjelsen at invitere en bekendt af os alle sammen ind. Det er sådan, når I hører hans stemme,
tænker I, ham der kender jeg. Og hvis I vidste, hvordan han så ud, så ville I hilse på ham hver dag, hver gang I så ham. Fordi han har været hos os i umindelige tider. Mine damer og herrer, giv en stor hånd til vores speaker, Thomas Høgh Henriksen! Ja. Er der hul igennem? Ja, jeg har fået en rigtig mikrofon, ikke? Hej Thomas. Det er jo sådan en speaker skal have. Ikke de der små fine der. Nej, ikke det der. Nej. Halløj der. Nej. Nej. Thomas, fortæl os en gang, hvor længe har du været speaker i parken, Telia-parken? Mange år. 96 startede jeg som ung knægt, kan man næsten sige. 20 års jubilæum. Ja, næsten haft. Ja. Så så det er rigtig mange år, så det. Hvor mange kampe har du misset? Jeg tror det er ikke blevet mere end 10-12 stykker. Så det er blevet til mange hjemmekampe. Det er det. Udmærket. Det har været bryllupper og begravelser, som har stået i vejen. Ja, det er hvad der sker. Ja. Ja, jeg kommer til at tænke på de der gamle reklamer der med mor godt i parken. Kan du stemme? Ja. Hvor der bliver sagt, hvad skal barnets navn være? Erik Byggland! Der er et eller andet hat, der råber. Jeg må være tilbage. Da! Hvad er det absolut fedeste, vildeste, du nogensinde har været ude for i den lille boks, du sidder i? Ej, jeg må sige, det øjeblik, som står... Der er flere øjeblikke, selvfølgelig, men det, der står klarest for mig, det var 2001 med Sumas, Saxe Spark og vores 3-1-sejr over Brøndby. Det var... Det var magisk, fordi jeg kom til i 96, så det er ingen hemmelighed, der var lidt mage over. Ja, det var det. Det var der. Og jeg vil sige, at så da vi så fik mesterskabet der, altså det var... Ja! Nu var det der, og så sådan en fantastisk mål. Men du sidder i boksen, hvis I kender ned og se, ikke, og sektionen, så kigger man op, og så er der sådan en Jyske Bank. Og så ned under Jyske Bank, så er der sådan en glas, og der sidder du derinde, og der så du simpelthen nede foran Coca-Cola-tribunen, som hed dengang, der ser du hans der. Jamen, jeg er jo en af de bedste pladser. Så du lige bukker ned og sagde, hov, min kuglepind, hey, wow. Så kigger du, ej, du så det? Ej. Okay. Jamen, jeg stod op det meste af kampen, tror jeg. Og jeg har jo nogle gode pladser, det må man sige. Godt nok bag ruder og så videre. Men der tror jeg også, jeg fældede en lille tår. Hvad er det værste så, du har prøvet der? jeg vil sige, lad os gå hurtigt over dem, men lad os bare sige en gorilla-kamp. Der tror jeg også, at fælden tårer. Ja. Ej, det var ikke rar. Det var meget surrealistisk at sidde der og skulle sige, at vi var bagud med... Men det er glemt, det er fortid. Men det er fortid. De rykker ned fra første station i Georgien, så det kommer aldrig til at ske igen. Nej. Et andet spørgsmål. Hvor meget øver du dig på de her spillers efternavn? Du siger bare lynhurtigt islandske efternavn. Hvordan har du det med dem? Islandske efternavne? Jamen, dem har jeg fint nok med, altså vi har da haft mange gode islændinge. Hvad hed ham der, vi lige har lejet i Wolves, som vi har sendt tilbage nu, Bjørn? Sigurdarsson! Ja! Ja, jeg var også, jeg skulle også lige have den inde par gange. Sigurdarsson. Ja. Ej, der er selvfølgelig lige noget, man skal øve sig på en gang, inden, når der kommer nye spillere til. Men det er menneskeligt, altså. Ja, jamen, okay. Jeg vil sige, at jeg har også sådan lidt... Når jeg kommer til kampstart, og der er folk eller hold fra Ukraine og andet sådan østeuropæisk, der skal man lige øve sig lidt, lad mig sige det på den måde. Nu er du, Thomas, den mandlige, eller undskyld, den danske Barry White. Okay. Ej, det er meget lidt hård, så er det. Tak skal du have. I forbindelse med 50 Shades of Grey, har jeg hørt via min hustru, blev der udgivet en lydbog for Danmarks Radio, som Thomas indspillede. Og mit spørgsmål til dig her, Thomas, det er, har du nogensinde, altså sådan rent hypotetisk, har den stemme givet dig en lille fordel i forhold til det modsatte køn? Det er da hent, at man har siddet på aftenbeværtninger og lige gået lidt dybt ned og sagt, hej så, hvad... Udmærket! Nu skal vi høre Thomas Høgh in action. Er I klar til det? Er I klar til vores spillere her på scenen? Vi skal nemlig præsentere spillerne fra FC København. Er I klar til det? De kommer her, mine damer og herrer, og sidder på de behagelige biografsæder.
Man er nu klar til at modtage jeres hyldest her på denne smukke sommerfredag eftermiddag. Kom. Yes, værsgo, bare line op, værsgo. Ja, det er godt. Hvis vi hopper. Ja. Han har købt mange. Ej, ja, det er skulder ved skulder. Det er en god stor tro, vi har fået herfra. Okay. Skutter, er I blevet informeret? Det der sker, det er, at vi tager en efter en, følger det hen til krydset her, og så på vejen, så fyrer vi lidt op under jer. Altså, så kommer der lige lidt data og alt det der. Og så er det ligesom i Telia-pakken. Så når I står på krydset her, så laver Thomas jeres announcement, og så skal I se en sal gå amok. Det bliver vildt. Er I klar? Det bliver vildt. Alright. Men yes, du har lige en detalje, der vi mangler en mand. Fordi I har været så cool at møde op her, så er det jo jer, der hører nyheder først selvfølgelig. Og de er rigtig skarpe her, og det er jo alle sammen, vil opdage, at der desværre mangler en herop. Johan Wieland er her ikke i dag. Nå. Jeg synes, vi skal starte med at give Johan en stor hånd. Det er ikke sådan, at Johan er blevet solgt endnu, men som de stadig rigtig kvikke er ved at notere jer, så er det måske ikke helt umuligt, at det sker. Nå, ja, men vi skal i gang! DJ, make that spin! Værsgo! Den første spiller, vi skal se herude, det er verdens flinkeste målmand, og stadig en af de aller bedste herhjemme. Og så er de fuld gang med at lære den næste generation op på School of Excellence. Han står lige her. Vil du træde frem? Mine damer og herrer, her er nummer 41, Kim! Ja. Tak, Kim! Yeah! Kim Christensen! Ja, tak! Han har sat, næste mand, han har sat overliggeren højt i hans første sæson i FCK. Rekord med 18 clean sheets, mine damer og herrer. Her kommer han! Er I klar? Med nummer 1, Stefan! I er nødt til at råbe endnu højere, det der larm gør, man ikke kan høre en skid her. Nu skal I møde en mand, der er fuldstændig umulig at stresse, og endnu sværere at komme forbi et svensk boldværk med 161 kampe for FC København. Han kommer her. Med nummer 15, Mikael! De damer her, de hader ham i Boldby, men de elsker ham i København. Kun 25 år gammel. Men 183 kampe for FCK. Her er han. Nummer 25, Mathias. Så skal vi til en forsvarsspiller, en mand med en plads i klubbens historie som derby matchvinder. Han har en indad fartermiljø lige nu på vej tilbage igen. Tag rigtig godt imod ham. Nummer 13, Chris. All right. Shine. Han er den nyeste klassen, mine damer og herrer. Og den eneste i salen, som har scoret mod Real Madrid for FC København. Mine damer og herrer, her er han. Wow. Han er så ny. Sådan er det at være ny, Markus. Nej. Undskyld. Ja, nu kan jeg forvirret, ikke? Ikke kun mig, du. Undskyld, hva? Så skal speakeren gøres til krig. Det er min fejl. For. Markus, første gang, hvis jeg gerne sige til lykke til FC København. Det her, det er sådan en prank, vi altid laver med de nye. Er I klar for at fyre den af på Markus? Mathis, det er godt. Her kommer han, Thomas. Markus, nummer 34. Markus! Ja, sådan, velkommen til Markus. Ja, tak, Christoffer. Vi skal nok lære det, du. Christoffer Remmer. Åh, ja. Han er U21 landsholdsspiller. Han er en af vores egne, han er en sand assistkonge. Er du der, Christoffer Remmer? Kommer han! Min damer og herrer, Thomas! Med nummer 20, Sander Christoffer! Så skal vi se en mere af vores 35
der er løbet ind i ham, ved det gør rigtig, rigtig, rigtig ondt. Han har spillet 7 år i Bundesligaen, og i øvrigt en ganske habil guitarist. Han har også lånt en forsvarsspiller. Kom op og hils på dem. Her er nummer 4, Per Pelle! Vi kører det nummer lidt højere der, det er for fedt. Op med det. Ja, ja, ja. Han er en svensk komik, og den næste kongerække af vores svenske superbakker, mine damer og herrer. Tag ham med storm, nu også i U21, Europamester. Ludvig, bring it on, ja tak. Yes, med nummer 3. Så skal vi til den flotteste udgave af Sebastian Dorset på dansk grund. Han står her. Han er norsk landsholdsspiller. Han er solid som bare fanden. Så sætter han altid holdet først. Når han ikke lige skal drikke kaffe inden selvfølgelig. Tag rigtig godt imod ham. Nummer 2. Trump! Ja, ja. Vi skal en tur til Færøerne. Han var matchvinder i pokalfinalen. Han er så sej, han har fået lov til at bestemme sit eget nye efternavn, mine damer og herrer. Hvor er du hen? Ja, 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 ja. Er I klar? Thomas! Nummer 36! Brandu! Sådan der, kunne det godt! Så skal vi til en mere af de nye drenge. Han har scoret en af de flotteste mål nogensinde i Superligaens historie. Nu skal han til at terrorisere modstandere fra FC København. Energibund og altid med speederen i bånd. Med nummer 22, Peter! Ja! Skal vi lige have synkroniseret vores kort her? Det synes jeg er meget god idé. Ja, hvor er du nødt til? Ja, ja, og jeg er du der. Ja, okay. Alle vælge mig for tæller. Hvem mangler vi? Ja, det er det kører. Det kører. Det er det kører. Er det mig? Det er mig. Vi har lige set ham oppe på... Det er sådan, det er dig, Bas. Vi har lige set ham op på skærmen deroppe. Han er på vej tilbage i fuld fart. Han bragede igennem fra FC København. Han er nu på vej igen, og de kan næste ikke, mens de skal råbe hans navn igen. Med nummer 9. Skåner sig selv eller modstanderne. En KB-dreng, der er blevet FCK-mand. Anfører 178 kampe, 4 mesterskaber og kun lige begyndt. Med nummer 8, Thomas! Nu mener det lægen i råbt hans navn højst. Der er en her, der vil gøre ham konkurrence. Et gudsbenået talent. Der kan nogle af de ting, de fleste kun drømmer om. Ja, det er dig, Nikolaj. Han har spillet 97 kampe og lavet 33 mål. Nummer 10. Nikolaj! DJ, højre. Han er vokset op i vores egen baghave. Du er ikke kæft. Han kan næsten få bolden til at tale, så han også mest gangster, mine damer og herrer. Ja, han! Nummer 24, Jusse! Så skal vi til en ung mand, der blev kåret til årets talent i KB. Fik debut som 18-årig for FC København. En mand med en rigtig stor fremtid. Nummer 35, Mikkel! Forsvarer Marit i Superligaen. Han er en fantastisk dribler, og han er uddannet på egen talentfabrik, mine damer og herrer. Nummer 32, Danny! Det kan være rigtig, rigtig svært at tro, at han kun er 20 år gammel. Han er fast landsholdsspiller for Ghana med et talent, der kun bliver mærket af hans vilje. Med nummer 18, Daniel!
ladies and gentlemen. Bring it on. Here he is. Man number two, Benjamin. Han allerede forelsket i København, og selvom dialekten nordjysk, så vi helt sikre på, at København snart vil være forelsket i ham også. Og selvom han engang smøder os for mesterskabet. Med nummer 17, Kasper. Ja, så nøjs. Så skulle jeg have præsenteret Cornelius. Men han er hjemme at træne. Fordi han knokler til at blive klar. Så vi klapper ham herfra. Står der. DJ, bring it back on. Mine damer und herren, if you had one shot, one opportunity, would you capture it or just let it slip? Det her sæson, mine damer og herrer. Finishen. Here we go. Med nummer 23, Marvin. Så skal vi igen til en af vores egne, en ung mand fra KB. Han er ifølge trænerstaben dansk mester i at få straffespark. Med nummer 33, Jonas! Til allersidst skal I tage mod en mand, der heller ikke er her i aften. Det er fordi, han skal spille semifinale i Copa Libertadores. Er det ikke det? Jo, det tror jeg nu er det. Han glæder sig rigtig bare til at se ham. Lad os høre os lidt på hans navn indtil han er. Ja, det bliver spændende at råbe hans navn op forhåbentlig flere gange. Med nummer 19, Frederico! Venite para Santander. Gol. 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 Santander. Gol. Hola, my name is Federico Santander. Estoy muy contento y agradecido con el club. Espero volverle a ver pronto en el estadio y nos vemos. Ja, ja. Sådan ser han ud. Krabaten fra Paraguay. Jamen, yes, han ser frisk ud. Badada, badada, badada. Det bliver rigtig godt. Jeg skal genopfriske mit enormt ringe gymnasiespanske, når han når frem. Er det det? Eller forlært ham ikke. Er vi det var, som man siger, truppen for FC København 2015-16. Eller var det? For vi har faktisk selvfølgelig en lille overraskelse til jer. Der er nemlig en spiller mere til stede i Imperial her i aften. Nogle af jer kender ham godt. Jeg håber, I tager rigtig, rigtig godt imod ham, for han kommer ind ad døren nu herovre. Giv ham en hånd! I'm coming home. Mine damer og herrer, skal
vi lige tage navnet en gang mere, inden vi hører ham sige lidt? Kan du huske ham? Med nummer 6, William! Og vi har løbet tør for krudt, desværre. William, rigtig, rigtig hjertelig velkommen hjem. Hvordan er det at være i København igen? Sådan der. Du har lige skrevet under på en kontrakt i dag. Den gælder de næste mange år. I kan læse meget mere på FCK.dk om det her i øvrigt. Hvad er baggrunden for, at du har valgt at skifte tilbage til FC København? Jamen, jeg elsker København, og jeg elsker FCK. Og det var tid nu her til at komme hjem, også mens jeg kunne gøre en forskel. Så det er det. Vi skal vinde mesterskaber, og vi skal angribe Europa. Og den velkomst, du lige har fået herinde, hvordan er den? Det er overvældende, det er dejligt. Jeg savner jer, og glæder mig til at se jer i parken. Det bliver nemlig rigtig, rigtig godt. Giv William en rigtig, rigtig stor hånd. Tak for det. Damer og herrer, det er de. Truppen FC København 2015-2016. Thank you very much, gentlemen. Thank you. Nemmeste bold at arbejde med for Talanta Cornelius. Over mod det lange hjørne, drømmemål af Andreas Cornelius, som senest scorede i pokalsejren over Roskilde FC Roskilde. Kante ligger ind i feltet, kalder bunden for det. Signalerer, hvor den skal placeres ind omkring målmanden. Sådan gør man det. Let og elegant, og det er forsvarsspilleren Sigurdsson. Sidste gang, hvor det Michael Jarup, der tog det løb, han spiller ikke i dag, så er det Sigurdsson fuldstændig umarkeret. Og nu Olsen, og der går ind. Langt af nogen fra. Ikke godt målmandsspil, må vi sige, men det lå lidt i luften. Det godt kunne blive ham, jeg sagde det på den side, at han manglede energi i den her kamp, og så står der altså lige pludselig 3-2. Det kan få taget det der hjørnspark. Ikke bliver afvist! Skaber 2 i FC København! Nicolaj Jørgensen havde en stor afslutning på den siden her. Den her gang lykkes der for bolden forbi Radetzky. 19-årige Brandur Olsen kommer på banen efter 64 minutter spil, og den unge færings første aktion er frisk. Og det kan man da kalde en op, der vil noget. En boldberøring og en scoring for unge Brandur, og så fører FCK 1-0. Det er meget hyggeligt. Det slår altså nogle gode indlæg derude fra de kanter. Det er en klassisk.
Nu har I klappet og råbt og skrædet lidt. Nu skal I sidde og høre lidt efter. I skal høre rigtig, rigtig godt efter, for det I skal høre efter, det foregår på norsk. Det ved jeg, I kan efter så mange år. Vi holder snart op med at tekste ham i fjernsynet, fordi vi ved, at jeg er så skide god til det. Nu skal I nemlig tage rigtig godt imod manden med ansvar, der hellere end gerne tager det. Manager Ståle Solbakken. Vil du se det? Nå, Ståle, lad os starte med det nyeste. William Kvist, hvad er baggrunden for, at det er en rigtig god idé at hente ham tilbage til København? Ja, det er jo trist at en så god spiller skal sitte på bænken i Wigan. Så nej, vi vil meget gerne hjælpe William lidt nu. Hvad er det for nogle muligheder, det giver? Det er lidt ligesom de der børn i Brøndby, der... Nå nej. Hvad er det for nogle muligheder, du får ved at have William Kvist med i den trup, du har nu? Nej, vi er jo... Det er vel ingen hemmelighed, at vi har været hårdt ramt på en del positioner. Vi vil meget gerne have lidt flere poeng i starten af sæsonen end det vi har haft de sidste. Det har været en... Og vi ved, at vi har lidt etterslep på nogle spillere, som skal jobbe hårdt for at komme tilbage, for at finde matchrytme. Og så er en kvalitetsspiller som William. Vi langt om længe kom i en god dialog med ham, så er jo en William en person, en spiller, som kan give mig til andre. Han gør os mere fleksibel. Det gør, at det bliver hårdere konkurrence på nogle positioner, og vi har godt dækket ind nu på alle positioner. Bare River Plate nå slår ut Santander ut av Copa Libertadores, så vi får han tilbake, så synes jeg vi har en riktig, riktig god tropp. Og det er ikke noe unnskyldning nå. Nå skal vi bare utover steppene så hurtig som mulig. Og William kan bidra til det, og så vil vi se hvor langsom eller hurtig han er i bena på mandag. Da skal han få lov å spille sin første kamp på reserveholdet mot Nordsjælland. Det kan jo komme ut og kikke litt på. Der er en enkelt ting, jeg ikke helt forstår. Du har jo hentet en højre bak i Peter Ankersen. Som jeg husker det, så skulle William på landsholdet som højre bak. Ja, men han kan også spille venstre bak. Perfekt. Så er det på plads. Sæsonen begyndte sådan med de gældende kampe for alvor i går inde i Telia Park mod Newtown. Så hvis vi lige starter med den, hvad synes du så sådan i ordnede linjer, du så fra holdet i den kamp? Nej, jeg synes vores grundspil var rigtig godt i lange, lange perioder. Det glæder os, både mig og de andre i trænerteamet, og jeg tror også sundhedssektoren, at vi har fået nogle spillere hurtigt tilbage. Nikolaj og Josef spilte begge sin første obligatoriske kamp på et stykke tid. Kasper, Anker og Benjamin kom begge rigtig godt fra det, og jeg synes, at vi spiller en god kamp. Igen så vet vi, at vi kan være mere effektive, og det må vi jobbe med. Men det, jeg synes, var en god start. Ikke fremragende, men en fornuftig start. Jeg tror, vi kan få målene op på skærmen heroppe fra i går. Så lige, nu snakker du selv om nogle af de her nye spillere, vi får ind. Peter Ankersen, Kusk og Verbitz, der alle får deres debut. Hvis man ser det første mål, det kan være skidesvært for dig, så ja. Kan jeg godt se. Men hvis man ser det første mål, så er det faktisk lige præcis de tre spillere, der kreerer det. Hvad er det, der lykkes godt for de tre der? Nej, altså vi får jo Kusk i den position, han meget gerne vil være i mellem modstanderens forsvar og midtbane, hvor han kan føre bollen frem centralt i banen. Han har et godt øje for spillet, han kan spille til begge sider, han har et godt øje for sine medspillere, og han spiller da Peter, som i god FCK-tradition, og da jeg siger Peter, så skal vi også huske på, at vi har to stærke backs på bænken i går, i Kristoffer og Tom, som også kunne meget gerne have lavet det indlæg her. Nu er det Peter, som kommer i en god position, og vi har købt Benjamin, fordi han er en spiller, som er god for assist og mål. Det har vi savnet lidt måske fra vores wings. Og han kommer godt ind i feltet og får headet den godt ind, så det var en god start. Nu kører mål nummer to heroppe, sådan en Kusk special, som dem, der husker tilbage fra AaB's mestersæson. Der lavede han rigtig mange. Jeg husker ingenting. Hvad siger du? Det var ganske forfærdeligt.
Men lige præcis det mål, han laver der, hvad fortæller det om ham som kantspiller? Ja, det er jo lidt overraskende. Igen så kommer han ind i en farlig zone. Han Kuska er jo mere en mellemrumsspiller. Vi kan prøve at gå her også, du. Du har en flot taktik bare der, ikke? Ja. Og Kasper, han starter... Nej, så du da, taktikken var i fjor, da vi skulle vinde 1-0. Så. Man siger gerne, at FC København spiller 4-4-2. I hvert fald, når vi ikke har bold. Vi skal sige, at uden bold, så spiller vi 4-4-2. Med bold, så skal det helst ikke være statisk. Og da er det jo, hvis vi angriper, hvis vi er the blues, da. Nå spilte jo det velsiske holdet mer eller mindre sånn i går. Da. Det, men da er det jo viktig at vi liker å ha kantspillerne... Eulig Kusk! Liker å ha kantspillerne inn i banen og finne det rommet da, mellom motstanderens forsvar og midtbane. Og så har vi Becks da, som kommer som breddeholdere, og at de to sammen skaper bredden. Og, men det som måske også er viktig er at Kusk... og Benjamin, og Josef, og Danny, og Baskim, whoever plays. Det er dejligt, at mange vil. Ja, drar, ja, nå er tre av dem ligger mer inne hos sundhetssektoren enn de er på banen. At de kan dra og gå det med en dype løp, sånn at det blir plass. Og det har vi jobbet mye med i oppstarten. Vi ble litt statiske i fjor, og litt i forhold til at vi måske hadde andre typer spillere, og at vi var litt hårdt ramt. Og for en trener da, det må jeg bare be om unnskyldning for, så er det viktigere for meg da å vinne 1-0 enn å tape 3-2. Og sånn vil det alltid være. Vi skal vinne hver kamp, og derfor så ble det i perioder i fjor lagt måske litt for stort vekt på det defensive, men at det fundamentet vil alltid være det viktigste for oss i forhold til at da vi går inn i perioder hvor det måske ikke kører, så skal vi i hvert fall... være meget strenge på det defensive. Men Kasper kommer inn i de rommene her og får brukt sin venstreben, og så må vi pumpe litt mer muskler og litt mer luft i lungene på han, fordi at den lufta i København er litt tykkere enn den i Aalborg. Nu nevner du selv, du nevner selv det defensive. Nu udlagde jeg også en venstre bak, det var Ludvig derovre. Så. Beklager, Ludvig. Sidste sæson var vi rigtig, rigtig, rigtig dygtige til ikke at lukke mål ind. Hvad er det ved holdet, synes du, som gør, at vi er så dygtige til det, hvis du får lov at tegne lidt og fortælle? Nej, altså, det er jo egentlig statshemmeligheder, som nu bliver sendt ud. Det skal siges, det er udholdets taktiktavle, vi har lånt. Ja. Det er derfor, det er sådan noget terror. Altså, måske den store forskel, i hvert fald den lille forskel mellem os og mange hold, det er at fotballverdenen går hen at flere og flere spiller en slags markering i zone, eller det markerer mer. Vi forholder oss hele tiden til vår medspiller og hvor bollen er på banen. Og det vil si at vårt fundament er at hvis 11 spillere, også Stefan, Kim, eller måske kommer den tredje keeper nå, da er det om å gjøre at de forholder seg til hverandre. Tankegangen vår er at hvis 11 spillere på banen tenker likt, så er det bedre enn at en tar en egen avgjørelse hvor den andre skal tenke hva laver nå. Så vi skal alltid ha den ideen, tankegangen i defensivt spillet. Alle skal vite exakt hva den andre gjør i forhold til hvor bollen og medspiller er på banen. Så vi forholder oss til hvor bollen er og hvor vår medspiller er. Og ikke så mye til hvor motstander er. Og vi løper ikke etter, det gjorde vi heller ikke da vi møtte Messi i parken. Han fikk lov å løpe inn i Sanka, han fikk lov å løpe inn i Anton, han fikk lov å kjenne på ånden til Klodimir, og han fikk lov å løpe inn i William. Og vi spiller altså, vi vil meget gjerne forholde oss til hverandre, og hvis det fungerer så mener vi at et rendyrket zonespill da, for å være fotballnørd, er det beste. Et andet stort tema i sidste sæson, det var dødbold, at vi ikke lavede nok mål på dødbold. Ja. Jeg lagde mærke til, at jeg sad og så lidt med, Jan var ikke med på træning, men jeg sad og så træningskampen, og blandt andet Thomas Delaney scorede 2 i den sidste testkamp dernede mod Anchi. Hvordan har I arbejdet med det op mod den her sæson? Det har vi overhovedet ikke arbejdet med, så var det derfor, han scorede 2. Sådan griber vi mange ting an. Nej, altså vi blev bedre på slutten af forrige sæson, nå vil bli jobbe mye mer med det de kommende dagene og ukene, så vi skal bli skarpere. Vi var riktig gode på defensiv dødball, og så var vi riktig uskarpe på offensiv dødball. Og så er det jo litt opp til Sanka, Pelle, Anton, Daniel,
Og ikke være så opptatt av utseende, men gå inn der de har rom. Du må godt komme med oss igjen, Ståle. Det var sådan lige lidt kort om det taktiske. Hvis vi kigger tilbage på det her transfervindue, så har I nu med William hentet ham, Kusk, Ankersen, Verbitz, Santander slutter sig til sig. I har handlet meget tidligt ind i forhold til måske både tidligere i FC København, men også i andre klubber. Hvad er baggrunden for, at I har ageret så tidligt på transfermarkedet? Bakgrunden for det er jo først og fremst i den situation vi har, at vi meget gerne ville have lidt mere spidskompetence på nogle pladser. Vi har findet nogle fine spillertyper, som har rigtig fødselsattest. Det vil sige, at de af dem, som koster penge, de skal meget gerne da koste endda mere, da de forlater os. Hvis du da ser bort fra William, som er nærmere pensionsalderen end de andre. Og så er det hårdt arbejde af sportslig sektor og af scouting afdelingen. Og jeg vil meget gerne sige, at jeg har været i FCK i rigtig lang tid, både som spiller og som træner. Vi har jobbet hårdt nu i 2 år. Vi er bedre rustet end jeg har været nogen gang på det menneskelige planet. Afstanden til mange af de mellemeuropæiske klubbene økonomisk bliver større og større. Og vi mener, at den eneste måten at lave den distancen mindre på, gøre det godt i Europa, er at styrke os på det menneskelige planet. Så jeg vil meget gerne fremhæve lidt af de, som jobber lidt bag kulissene, som måske ikke synes i media. Johan Lange, som min højre arm, som er teknisk direktør. Som har været frontmann for at få School of Excellence op på skinner. School of Excellence jobber fantastisk godt, så det er lov at forvente, at vi om 2, 3, 4, 5 år producerer meget egne spillere. Vi har gode hold nu på 13, 14, 15 særligt, med 2 og 3 trænere på hver eneste træningspas, og der er det unge trænere. Lovende trænere, det er gamle FCK-legender som Peter Nielsen, det er gamle, unge FCK-spillere, trænere som Brian Riemer, som Jakob Nestrup, så det er riktig, riktig godt med Sune i spissen, den jobber fantastisk godt. Vi har en sunnhetssektor med kontinuitet i Jesper Larsen, med en egen utdanning i Simon. Vi har Premier League erfaring. Danmark med den smukkeste. David Cosgrave. Og det kan bare ringe mig, hvis dere ser han ute etter klokka 12 om natta. Det har en mistanke om at han av og til er. Vi har en scouting-avdeling med Jesper Jansson, som har bred erfaring fra Helsingborg som sportschef, som jobber sammen med Lars Heier og Fredrik på kontoret hver eneste dag, så vi har god oversikt. Vi har et fantastisk apparat rundt holdet med Per Vind, Karina, og det livet som er på 10 her nå, altså den goen som er på nummer 10, den har aldrig været bedre, kompetencen har aldrig været bedre på noget, og så er det bare, nu er det egentlig det kronen på verket som skal sættes i år, at vi skal starte en æra igen, med at FCK skal vinde ligaen, ikke bare i år, men gjerne næste år og næste år deretter. Det må vi ikke være bange for at forlange af os selv. Og vi stiller store krav, og jeg synes, at at de som jobber bag kulissene, de fortjener en rigtig stor applaus. Nu nævner du selv sundhedssektoren, som jo virkelig har haft noget at se til her det sidste halve års tid. Hvis vi ser på de skader, der er nu, der er Andreas Cornelius, der er Dani Amankwa, der er... hvem fanden har vi mere skade for tiden, Stor? Nej, altså, hvis vi tager de skadespillerne og en liten rapport på det, så minner Andreas Cornelius mig lidt om Dolph Lundgren i Rocky 4 nu. Han kommer tilbage hurtigere end nogen andre, det jeg tror jeg er... Det er midt i april, så stod Benas fullstendig i den retningen, men meget dygtig sundhedssektor med brødrene Bosen som leger har lagt en god plan, som har blitt godt fulgt av David og Co.
Og han er meget nærme, mye nærmere enn man kan drømme om. Derfor han ikke her I dag, at han har fått noen dager, han har fått et par dager for å puste ut litt. Han har blitt kørt hårdt riktig, riktig lenge. Så det Baskim, som også blir bedre og bedre, men skal være litt tålmodig fordi at det andre gangen, men han tett på å trene med. Så det Danny, som litt lenger unna, for en Achilles, det tar litt tid. Chris også litt lenger unna. Antonsson, håper vi at det skal begynne å lysne litt for nå. Og så har vi jo har vi flere da? Det tror jeg ikke. Det også nok. Det noen som friske? Der noen der vi har glemt, der har vundet et eller andet sted, så kom I. Ja. Men det blir jo så, kan man sige, det selvfølgelig rigtig, rigtig ærgerligt at mangle dem her I sæsonen. Til gengæld får du så et efterår, hvor der forhåbentlig, om alt går vel, bliver drysset lidt ja. Spillere ind. Her. Hvad giver det muligheder, at de vil dukke op lidt på her? Så ved vi nu, at hvis vi... Nå skal vi spille 4 utekampe på rad. 2 i Superligaen og 2 i UEFA-cupen, og det meget viktig at se om vi kan få en ok start der, så vet vi at Santander kommer, Cornelius måske den næste, som står på træningsbanen. Vi har fått William tilbage I dag, og vi har nogle rigtig sultne spillere fra I fjor, som måske var væk I lange perioder. Josef Nikolaj spilte og var da nogle stygge skader I fjor, og tilbage på fuldt, så det begynder at ligne en tropp. Som FCK verdig og som kan måle sig med det vi hadde før I tiden og ikke minst I bredden hvor vi I fjor må vi si at de 10-11 spillerne som spilte de siste 2-3 månedene de gjorde en heroisk innsats fordi de spilte riktig, riktig mange kampe på riktig kort tid og hadde, det var umulig å rotere. Ståle, jeg kan jo snakke med dig hver eneste dag, så nu, det lidt sjovt med de her kort, fordi Benjamin, der arbejder inde hos os, han kom hen til mig inden showet. Mange af jer lagde mærke til, der stod sådan en bogle derude, man kunne skrive spørgsmål på. Så kommer Benjamin ind og siger, der nogen, der har stjålet alle kortene, mand. Hold nu kæft, nogle røghuller. Det Benjamin ikke havde opdaget, det var, at de havde faktisk udfyldt alle kortene. Så jeg har rigtig, rigtig mange spørgsmål fra jer nede I salen, og dem vil vi nu tage nogle af, så skal Ståle prøve at svare så godt som muligt på dem. Det første, det kommer fra Linus. Han siger, en fast 4-4-2 FCK længe har spillet med. Det ligger nærmest historie fast I klubben, at man spiller det system. Men har jeg ret I, at vi måske I fremtiden vil spille 4-3-3? Vi har I den foregående sæson nogle gange stillet om lidt til en opstilling, der ligner den her. Og et par spillere I truppen har også tidligere spillet henholdsvis højre og venstre ving, før de blev købt til køb. Kunne man forestille sig, at FC København spiller 4-3-3, spørger Linus. Nej, da vi forsvarer os, så vil vi forsvare os i, som vi viste på taktik. Det føler vi, at vi det bedste, men da vi angriber, så vil det nok være lidt forskel I forhold til hvilke spillere, som måske til enhver tid i holdopstillingen. Det næste spørgsmål, det der ikke afsender på, men det gør det ikke dårligt. Der står, hvordan ser du mulighederne med den trup, du har nu kontra de andre trupper, du tidligere har arbejdet med? Har vi eventuelt et nyt 2010-2011 hold? Ja, vi I hvert fald meget tættere på, at vi kan komme nærmere det niveau. Nå det et niveau, som måske aldrig har set før I skandinavisk eller I skandinavisk fodbold, men vi har et forudsætninger nu for at komme meget tættere. Næste spørgsmål det kommer fra Mathias fra sektion 12, der står, Hej Ståle, vi fans har lagt mærke til, at spillerne virker måske bange for at skyde fra distancen. Hvorfor sparker I ikke noget mere udfra? Spørg Kasper Kusk. Ja. Hvor var du I går, Mathias? Så der et spørgsmål fra Lasse. Jeg ved ikke, om det Lasse op fra vores kontor, der skriver til FCK.dk. Det kunne jeg godt forestille mig, fordi det et spørgsmål, vi også tit får. Hej Ståle, hvornår begynder du at snakke dansk? Det så pinligt at høre mig snakke dansk, så jeg får ikke træningen I dagligdagen. All kommunikation på tiden går stort set på engelsk under træning. Så må jeg meget prøve at snakke lidt dansk, etter hvert, men det skir svært. Har jeg god tid, Michael? Vi kører. Godt. Så når vi nogle flere spørgsmål. Hej Ståle, og det her kan jeg godt lide. Hvornår kommer vi I Champions League igen? Det må bli 1. september 2016. Det.
Så er der et, der ikke er afsender på dem. Vi behøver ikke svare, for det er et retorisk spørgsmål. Ender vi højere end Brøndby? Så er der et spørgsmål her i forhold til lidt nogle af de her nye spillere, der er kommet ind, der står. Der er desværre ikke afsender på. Frygter du, at med de mange nye profiler på holdet, at det kan blive svært at få samspillet og løbemønstrene med mere til at komme op og køre allerede her fra start? Nej, det blir nemmere nå enn det ble i fjor, fordi at spillerne er på vei tilbake, og vi har stammen i holdet, hvis du tenker på keeper, senterforsvar, midtstoppere, sentral midtbane, og med Nikolai, så har du en stamme der som er riktig sterk og som kjenner det, og så har vi køpt spillere som bør ha meg nevnt for å falle inn i vår måte å spille på, blant annet da Benjamin, Kasper og de spillere som har vært skadet, de kommer tilbake og kjenner systemet, så den unnskyldningen den har vi ikke lenger. Så har vi et semi-anonymt spørgsmål, det er FCK FC medlem nummer 3466, så er der en underskrift jeg ikke kan læse. Nej, ingen forstår ved det. Hvor gammel var du, da du blev skaldet? Jeg spilte min første landskamp da jeg var 26 år, tror jeg. Da, det er liksom første gang jeg tenkte, det ser ikke godt ut det her. Da kom... Da kom kamera litt mer ovenfra. Det var det der spidercam, det er ikke godt. Jeg lader mærke til, at der hænger et billede ude. Jeg tror, det er Daniel Amate i skab. Ja, ja. Der har du en lille smule hår, har du ikke? Det er VM. Ja, ja. Men det er viktig for Daniel å kikke litt på det bildet, for det var fra en VM-sluttrunde, og det har aldri han spilt. Så er det et spørsmål. Det er ikke alle, der har fået skrevet afsender på, men det gør det ikke til et dumt spørgsmål heller. Hvem er den nye frisparkskytte, hvis man kan svare på det? Det er den nye gamle, er ved Ludvig. Mm. Og så har vi en meget spændende en i Benjamin. Så hvis Nikolai skal ta dem, så må han trene litt mer. Og så har vi jo... Den lille iltre færeingen også, som kan selvfølgelig sparke. Så er der endnu et anonymt spørgsmål. Tror du, vi vinder ligaen i år? Ja, det tror jeg. Godt. Det her må komme. Det er fra Christoffer på Frederiksberg. Jeg tror godt, jeg ved, hvad du vil svare på det her. Hvem fra holdet ville du helst tage med på 8 km langrend? Nej, men... Det blir jo bare jeg og Tom som kommer i mål, da. Det er klart. Så er der en, der spørger her. Det har jeg faktisk ikke lagt mærke til, men det kan da godt være det rigtigt. Hvorfor er alle mand med tilbage på modstandernes hjørnespark? Det er fordi, jeg aldrig lukker i mål på hjørnespark. Så har vi en her. Der må vi se, de er jo til stede og kan høre det. Spillerne derop. Hvem er sværest at styre til træning? Bortsett fra Nikolai. Ja, ja, ja. Ja, jeg vet ikke hvem som er god nummer to der. I dag har jeg vært med på intervallspillet. Og hold Solbakken 2, hold Kvist 0. Han var ikke glad. Det var dårlig comeback for William. Tape 2-0 for meg. Simon, betyder det vores tid er gået? Okay, vi tager to mere. Er det okay? Godt. Så kan det være, at du skal prøve at svare. Hvem er den bedste spiller i truppen? Udover dig. Nej, men det synes jeg, vi skal lade sæsonen gå, så er det nemmere at svare på det, da fansen har kåret årets spiller. Så var der et, nu bliver det væk. Jeg har jo det privilegium som pressechef, at jeg må censurere spørgsmål. Det kan jeg rigtig godt lide. Ståle, mener du selv, at vi nu har kvaliteten i spillertruppen til at vinde titlen hjem til København? Vil Danny og Mike gerne vide? Ja, det mener jeg på bakgrund af det, jeg sagde, at jeg synes, vi har jobbet rigtig godt fra,
fra sekund 1 efter efter at den forrige sæsonen var over, og at både spillere, trænere, støtteapparat har haft meget lite ferie i år. Vi har jobbet knallhardt for at være så klare som muligt ud fra de forudsætninger som er, og jeg ser meget lys på de kommende måneder. Mine damer og herrer, Ståle Solbakken. Tak for det. Og en stor hånd til Jes Mortensen. Nå, mine damer og herrer, spørgsmålet til jer, det er nu, hygger I jer? Ja. Tænkte I, da I skulle her, ej, det var nok fredag uge 29. Det er mig, undskyld. Er det dig? Ja. Super. Men hvordan er vi, det er klokken 16, hvordan vi tager chancen? Fuck det. Altså, Carlsberg giver en øl, vi finder ud af, hvad der sker. Er vi over jeres forventninger? Ja. Ja, skal vi gøre det igen næste år? Ja. There you go. Nu var det ikke længe før, at vi har det, der hedder meet and greet. Og meet and greet, det er engelsk for med møder og hilser. Altså, gentleman style. Comprende? Så når vi nu lukker jer ud lige om lidt blandt spillerne, som står siger lidt placeret ved bordet, og kan snakke, og kan lige kan tage et billede, eller skrive en autograf, eller sige god sommer, alt det der, så gør vi det civiliseret, som FCK-fans. Der er altså ikke noget med at storme og for at få et sugemærke på Nikolaj Jørgensen. Er det forstået? Fordi hvis der er optræk til tumult, så hiver vi brandalarmen, og så ryger de ud i bussen, som holder lige herud. Er det cool? Vi lover det. Har god plads. Kan nu børnene komme først og alt det der, ikke? Ja. Men. Vi skal slutte ordentligt af, FC København. Er I klar på noget mere, København? Er det? Alright, her kommer han, mine damer og herrer. Giv op for Jokeren! Et to, København, yeah, om at stå, venner, vi skal have gang i noget funk, okay, og man er klar, søndag i parken, og klar til at se noget fucking bold, venner, lad mig se nogle hænder op i luften, yeah, er klar, kom så, jo, en jungle fan kommer alt det lys fra, søndag morgen, jeg burde gå i kirke for en ny start, vi har fået læse, for jo, jeg tror sgu, men nogle gange er det svært, det hvor jeg bor, du, i downtown København, K, jeg har penge i mit lomme, en dør med mit navn på, så er det sovs og kartofler i min bog, men du kunne i fucking fjol, hvis ikke du stiler efter mere der, så jeg ringer til min homie Andreas, så vi kan få os ned og lægge gård med en bærsas, tid til ikke at nå et skide ved, bare kruse med tjente mobil og vente på en lykke smiler, jeg er ude i bakken, for i går var der pryl i bakken, og du ved, hvordan det går med den slags, når du fyrer op, Max forlier, med Bombay Sofia, og det er faktisk papir, i København, det brøndes ny, der er egentlig lort, for Balbyl til Belleby, for folk udefra, det er stadig gået, men vi er nede med lov, og der er altid egentlig noget, København, det drømmes by, der er egentlig lort, for Balbyl til Belleby, for folk udefra, det er stadig gået, men vi er nede med lov, og der er altid egentlig noget, ja, eftermiddag er halv tre, og jeg står på nederst side til byen, ikke panser i scene, vi lader lynene lyne, alle på stolen, på selv i lysskyen, nyde solen, og vi har før været bagud og trakt, men I bor her, og I skal hjem, så er det sagt, for jeg vil langt for deres søskede smakker, vi sparker, røv her, jeg er lært og pakker, og folk de spørger, hvad er du egentlig? Jo, jeg laver bis med Rasmus Bia og Uncle Willy, bortset fra, når vi griller på bryg, og drikker bare på en pæl, til vi får riller på ryg, hvis vi chiller i skyld, det er min specialitet, for jeg har den der manjana mentalitet, så jeg lænder mig tilbage, og kysser min kone, for i dag er jeg egentlig ikke sur på nogen. Hvad så? FCK! Så er det sommer, ja. København, det drømmes by. Der er egentlig lort ud fra Valby til Belleby. For folk udefra, det er stadig gået. Men vi er nede med lov, og der er altid egentlig noget. København, det drømmes by. Der er egentlig lort ud fra Valby til Belleby. For folk udefra, det er stadig gået. Men vi er nede med lov, og der er altid egentlig noget. Jeg respekt kønner, så jeg går ved at på Vega. Og fyrer den af, som om vi navn var Noriega. Jeg ristede, boblerne bristede på min stamsted. En super super, der altid har sin kamp med. Og som Jeppe B siger, det er godt nok. Ekstra ketchup og løg på min hotdog. For det holder sgu at holde den tro. Og jeg er glad for at bo på min side og knippe sprog mellem krydder og dutter.
kigger over min skulder. Lav profil, det er sådan vi ruller. Sirener i baggrunden, det er ikke fra mit tv. Det er mandag i morgen, så gjør du meget at se til. For vi laver soundtracket til de subwoofer. Så rul vinduet ned, når du bruser. For vi har fyret op siden i morges. Kan det københavneri, men byen er vores. København, København, det drømmes by. Der er egentlig lort, for hvem skal vi hænder med luft? For folk ud fra, det er stadig god. Men vi er nede ved lov, og der er altid noget. København, København, det drømmes by. Der er egentlig lortet fra Valby til Bellevue. For folk ud fra, det er stadig god. Men vi er nede ved lov, og der er altid noget. København, det drømmes by. Der er egentlig lortet fra Valby til Bellevue. For folk ud fra, det er stadig god. Men vi er nede ved lov, og der er altid noget. Venner, mit navn er Jokeren. Jeg håber, I har en fucking fantastisk sommer. Jeg håber, I har haft en god oplevelse. Og William, velkommen tilbage. Jokeren, yeah. Vi ses i parken, venner. FCK! Yeah. Jokeren, mine damer og herrer. Dejligt at se dig, Jesper. Dejligt med sådan en FCK-klassiker. Det er det sgu for mig. Det er så sugt, jeg hørt mange gange. Vi vil gerne på vegne af FC København takke jer alle sammen for at komme denne fredag. Det har været en fornøjelse. I har været fantastiske. Vi håber, I har nyt showet. Og vi håber, at I husker det, jeg har sagt med spillerne. Lad nu være med at æde dem. Mine damer og herrer, I står ude for jer nu. Værsgo at gå ud og hilse på dem og få et billede. Tusind tak, fordi I kom! Jeg skal lige sige en ting. Det er der en halv time, 40 minutter max.